Noget af det vigtigste, det er at forstå det her begreb om at sætte en intention. For når du sætter en intention, så sætter du en retning. Forestil dig, at alt er energi, og alt energi er som nogle små spørgsmålstegn. De her små spørgsmålstegn, de kigger på dig hele tiden og afventer en retning, en kurs fra dig. Hvis du ikke bevidst sætter intentionen og retningen, så gør din automatiske mønstre det for dig, dine vaner, dine rutiner, andre mennesker, dit ubevidste sind osv. Så hvis du vil bevidst skabe dit liv, så må du sætte intention og retning. For når du sætter en intention og en retning, så begynder al energien og kroppen at bevæge sig i den retning. Så hvis du kun gør det 2 sekunder, så gør energien det kun 2 sekunder. Hvis du fortsætter og gentager med at sætte intentionen i en bestemt retning, så er det det, der kommer til at blive manifesteret, og det er det, du kommer til at tiltrække.